Så den første strile, jeg plejer at bruge, er en gummistrile, som jeg bruger over hele kroppen, og han elsker virkelig at få den nusset, og som man kan se, så han kan spise den, og han nyder den, som I kan se i videoen. Den bruger jeg egentlig bare til over det hele, og så den tager alt det løse hår, som sidder på hans krop. Den næste strile er denne grønne strile, som jeg bruger også over det hele, som lige sådan fjerner det, der sidder nede i pelsen. Og lige nu er han, som I kan se, så er han meget ivrig. Og det er fordi, at han har set kameraet, så han vil rigtig gerne hen og sige hej til det. Og lige nu gider han bare ikke. Og han blev sur, da han ramte ind i den der stolpe ting, som ligger der. Den tredje strile er denne blomsterstrile, som jeg også bruger over det hele. Den fjerner det, der ligger sådan mellem hårene. Sådan, ja. Og den kan han faktisk også godt lide. Så ja. Og jeg bruger den rigtig meget nede på benene, men ja. Så. Under maven er den også rigtig god, men ja. Så ja, den er god at bruge over det hele. Denne strile er en, jeg vandt i en giveaway. En andre af mine veninder. Og som I kan se, så har den sådan en hest inde i hårene. Og den er rigtig blød, og den bruger så lige til at fjerne det meste støv, som er på hans krop, og han nyder den, som I kan se i videoen. Det skal lige siges, i denne video, der kommer der ikke hårrensning, eller der renser ikke hans hår, da jeg glemte at gøre det, eller jeg glemte at filme det i videoen, så, men jeg gjorde det. Den her strile er en massagestrile, hvor jeg bruger de der tic-tacer, eller de der dupper, der stikker ud nu. Og dem elsker han virkelig rigtig meget. Den bruger jeg også over det hele, og ja, han nyder virkelig, når jeg bruger den på ham. Så. Nu der bruger jeg så den her side af strilen, og den er kortet op her. Ja, og den bruger jeg så bare over det hele. Så bruger jeg denne med en hale- og pandelokbørste. Den er lidt for stor til pandelokken, men jeg bruger den stadigvæk, da jeg ikke har nogen kam endnu. Her der kan I se, at den hjælper rigtig meget på hans mane, og han får sådan en rigtig fin mane af den. Så ja, og den er rigtig, rigtig god, og den har også været OK dyr. Den sådan kostede 200 kroner eller sådan noget. Så bruger jeg den til hans pandelok, som I også godt kan se nu. Jeg filmer lidt herover. Så bruger jeg den også til hans hale, som er lidt pjusket oppe øverst, fordi han klør rigtig meget i den. Så ja. Det næste jeg bruger er den hovedstrile, som den er også rigtig god. Han synes det er rigtig sjovt at have den.
når jeg bruger den. I dag der er han ikke så glad for den, men nogle gange så plejer han bare at bide i den, og ja. Så. Jeg tror, det er den sidste strile i den her video. Det er en fake magic brush, eller en kopi af det. En billig kopi. Jeg tror, den er billig. Jeg har ikke selv købt den. Men jeg bruger den som bare til det hele. Lige sådan til at finpudse hans pels. Og der kan I se, at han synes, det er rigtig, rigtig dejligt. Det er sådan lige ved manen, og det fordi han har noget løs hud der. Så jeg vil egentlig bare sige tak, fordi I har set den her video. Husk at like og subscribe, hvis I gerne vil have flere af de her videoer. Hej!